Goddag og velkommen til. Det er jo ganske overvældende at se så mange mennesker her. Jeg hedder Marianne Rockhild Jespersen, og jeg arbejder som forsker på Institut for Idræt her på Aarhus Universitet. Dette speedforedrag skal handle om menneskelig forbedring ved hjælp af medicin, og dermed lægge op til debat om, hvorvidt der reelt er tale om forbedring, og om den er menneskelig. Brugen af forskellige euforiserende, stimulerende, styrkende eller beroligende stoffer og substanser er på ingen måde ny. Der er eksempler fra antikke grækere og egypter, fra de romerske gladiatorer, fra vikingerne og fra middelalderens riddere, på at de brugte stimulanser før store præstationer, eller før kamp, eller for overhovedet at kunne kæmpe, hvis de var såret. Kulturhistorisk er det altså ikke noget nyt at indtage stoffer, når man skal yde noget ekstra. Forestillingen om at yde noget ekstra, synes i dag imidlertid at være blevet normen. Den senmoderne kultur, vi lever i, er præget af tanken om konstant at præstere mere og antageligt bedre. Vi lever i det, man kan kalde en optimeringskultur. Med en konstant stræben efter at gøre det bedre på alle områder af livet, og med flere og flere teknologiske og videnskabelige muligheder for at gøre det, er det blevet sværere og sværere at acceptere og stille sig tilfreds med det såkaldt normale. Det kan godt ske, at vi siger, at det er menneskeligt at fejle, eller vi er kun mennesker, men det lugter lidt af dårlige undskyldninger. Det normale bliver problematisk, og almindelige menneskelige tilstande bliver til lidelser, sygdomme, som kan behandles eller måske forebygges i tide. I denne optimeringskultur er kroppen på mange måder til besvær. Den skal sove, den skal fodres, den skal plejes, og den begrænser i det hele taget, at vi kan gøre, som vi gerne vil. Kroppen skal, som vores computer eller bil, sådan set bare fungere. Helst hele tiden. Menneskekroppen bliver med andre ord en maskine, som man kan skrue på, tune, fikse, eller sågar skifte reservedele på, eller måske endda opgradere. Det er på mange måder kropssyn, vi kender fra elitesportens verden, hvor præstationen er altafgørende. For at kunne præstere det optimale, skal sportsudøveren følge nøje tilrettelagte træningsprogrammer, diæter og lignende. Fra sportens verden kender vi også til brugen af medicin for at optimere præstationsevnen. Der kalder vi det doping, og doping er som bekendt forbudt. Nogle synes desuden, at det er moralsk forkasteligt, og at det er snyd. Dertil kommer de helbredsrisici, der kan være ved brugen af disse stoffer. At raske mennesker bruger stoffer og medicamenter for på forskellig vis at kunne yde mere, er altså et fænomen, vi kender både fra kulturhistorien og aktuelt fra sporten. Medicinsk optimering som overordnet betegnelse omfatter også for eksempel genteknologi, laserkirurgi, plastikkirurgi og forskellige typer af implantater. For eksempel noget i dag så almindeligt som en pacemaker. Jeg vil her holde mig til medicin i betydningen lægemidler, og dermed til raske menneskers brug af medicamenter for at forbedre alle mine menneskelige evner eller tilstanden. Denne brug af receptpligtig medicin til noget andet end medicinen er udviklet og testet til, er relativt ny. Og hvor stort omfanget er i dag, det ved vi faktisk ikke. I undersøgelser fra USA, hvor der generelt er et større medicinforbrug end her i Danmark, og hvor reglerne i forhold til f.eks. markedsføring af medicin er anderledes end her, der kan vi se, at den såkaldte off-label use af medicin er relativt stor. På baggrund af det kan vi formode, at denne brug af medicin også i Danmark har et vist omfang, og men sikkert mindre. Der er tale om en omfattende liste af medicin, der bruges til raske, og jeg vil her blot nævne nogle få for at give et indtryk af, hvad det er for noget medicin, der er tale om, og hvad medicinen bruges til. Der er dels tale om medicin, som er udviklet til behandling af specifikke sygdomme, og som bruges af raske med samme formål. Det er f.eks. medicin til stærkt overvægtige, som så bruges af mennesker, der bare lige ønsker at tabe et par kilo. Og der er dels tale om medicin, der bruges til et andet formål end det, det reelt oprindeligt er udviklet til. Anabole steroider er der sikkert mange, der kender, eller i hvert fald har hørt om. Det er hormoner, det er syntetisk fremstillet testosteron, og det bruges medicinsk blandt andet til behandling af patienter med kræft, med AIDS eller brandsår. Testosteron øger blandt andet muskelmasse og muskelstyrke, og bruges derfor også af sportsfolk, specielt
bodybuildere og udøvere af forskellige styrkeidrætter, som f.eks. vægtløftning. Mindre kendt er måske, at anabole steroider også bruges som et anti-aging-middel. Så er der midler mod impotens. Det er sådan et andet eksempel. Det er f.eks. Viagra, som der nok også er mange, der har hørt om. Det bruges af raske dels mod lejlighedsvis impotens, men også for at opnå en generel øget potens. Et andet eksempel er et stof som melanotan. Det er udviklet til at forebygge hudkræft ved at øge kroppens produktion af melanin. Det giver en flot solbrændt kulør og skulle til med have de heldige bivirkninger at øge såvel potens som lyst og mindske appetitten. Det kaldes ikke overraskende for Barbie drug. Og det er et stof, som faktisk som skal injiceres i maven. Så er der forskellige slankemidler af meget varierende styrke og sammensætning. Og de er naturligvis udviklet til svært overvægtige mennesker. Men de bruges også af mennesker, der måske bare lige skal tabe. Igen et par kilo eller 10. Men de bruges også af for eksempel bodybuilder for at opnå tydeligere definerede muskler. Endnu et eksempel er de såkaldte SSRI-præparater. Vi på dansk kalder vi dem antidepressiver eller lettere misvisende lykkepiller. De bruges medicinsk til behandling af depressioner, men er raske bruges de til at stabilisere eller hæve humøret. De kan give en følelse af lethed og glæde. Så er der en gruppe af medicin, der hedder beta-blockere. Det er hjertemedicin, som medfører en generelt nedsat aktivitet i f.eks. centralnervesystemet og i muskler. De kan bruges af raske mennesker som beroligende middel, og det bliver de så af blandt andet klassiske musikere, så de ikke risikerer at tage buen, men de bliver også brugt af studerende før eksamen. Så er der en større gruppe af stimulerende stoffer, og jeg har her bare nævnt eller anført nogle få stykker. Der er koffein, efedrin. Der er et stof, der hedder metylfenidat. Det indgår blandt andet i de piller, der hedder Ritalin. Ritalin er udviklet til ADHD-børn og til narkolepsi, til behandling af narkolepsi. Narkolepsi er, hvis man pludselig uden forvarsel falder i søvn. De virker selvfølgelig på træthed og på søvntrang. De skulle efter sigende også hjælpe til at øge fokus, fastholde fokus. Et andet stof er modafinil, som blandt andet findes i den medicin, der hedder Provigil, som er udviklet til behandling igen af narkolepsi og ADHD. Det bruges også til Parkinson-patienter. Og raske bruges det blandt andet til at undgå jetlag, eller for at kunne holde sig vågen længere, og dermed kunne arbejde længere. Det skulle efter sigende også have en betydning, eller have en virkning med at forbedre korttidshukommelsen og planlægningsevnerne. De sidste to grupper her, beta-blockere og stimulerende stoffer, de appellerer således tydeligt til specielt vidensarbejdere. Og det er også de medicamenter, man oftest refererer til, når man taler om kognitionsforbedrende medicin, eller hjernedoping, som det i den seneste tid er blevet kaldt i medierne. Umiddelbart ser det da også ud til at være en ganske fristende løsning, hvis man har lidt svært ved at nå det, man skal i det daglige, eller har en presserende deadline. Der er nogle tydelige fordele. Man bliver ikke direkte klogere af at bruge de her stoffer, selvom de på engelsk kaldes smart drugs. Men man kan formodentlig arbejde lidt længere og mere effektivt, fordi man bedre kan koncentrere sig og bedre kan fokusere. Hukommelsen forbedres, og det er en nem og hurtig løsning. Snup en pille, så er det klaret. Og det er måske endda en løsning, som er bedre end ikke-medicinske løsninger, altså end de forskellige ting, vi ellers gør for at forsøge at holde os friske og klare i hovedet. Det kunne for eksempel være at drikke rigtig meget kaffe eller alkohol. Der er imidlertid også en række forbehold og etiske overvejelser i forbindelse med raske menneskers brug af de her medicamenter. Er det for eksempel snyd at bruge medicamenter? Det er et spørgsmål, der primært trækkes frem i forhold til eksamen, fordi medicamenterne i en konkurrencesituation kan give brugerne en fordel, nøjagtigt som vi kender det fra doping i sport. Samtidig er det et forbehold, som overser, at studerende i forvejen ikke er lige.
Der er forskel i genetiske dispositioner, der er forskel i opvækst, i sociale forhold, og for eksempel på så relativt banale omstændigheder som kost og som muligheden for ekstra undervisning. Så er det snyd, når vi i forvejen ikke er lige. En anden problemstilling, som man bør overveje, er tilgængeligheden af disse medikamenter. Hvis stofferne er dyre, betyder det så, at studerende, der i forvejen er privilegerede og har gode studievilkår, vil klare sig endnu bedre og dermed øge afstanden til de studerende, som er dårligere stillet økonomisk og socialt. Man kan altså forestille sig, at medikamenterne kan medføre en øget social ulighed. Omvendt, så kan man også forestille sig, at fri adgang til de her stoffer vil gøre det muligt for socialt og økonomisk dårligere stillede studerende at få bedre resultater og dermed arbejde sig op til en bedre position. Et etisk problem ved brugen af de her medikamenter, og det rækker så ud over bare studerende, det er, hvis det ikke er frivilligt. Hvis mine potentielle medstuderende eller mine kolleger bruger de her medikamenter, er jeg så også nødt til at bruge dem for at klare mig i en konkurrencesituation. Og tør jeg lade være med at medicinere mine børn, hvis naboens børn får en Ritalin sammen med den daglige multivitaminpille? Det er et spørgsmål, som stikker dybere og som i endnu højere grad er på banen i forhold til genmodifikationer. For hvad kan vi som forældre tillade os at bestemme på vores børns vegne? Samtidig er den indirekte tvang et allerede eksisterende problem, som vi støder på i forbindelse med f.eks. influenza-vaccine. Hvis min arbejdsgiver tilbyder vaccinen, kan jeg så tillade mig at sige nej, og så efterfølgende have en uges sygefravær? Og kan jeg i en samfundsøkonomisk sammenhæng tillade mig det, når nu influenzaepidemier koster samfundet millioner? Noget måske mere konkret er de risici, der kan være ved brugen af forskellige medikamenter. Det drejer sig jo om medicin, som er udviklet til syge mennesker. Og lider man f.eks. af ADHD, så er en eventuel bivirkning måske en lille pris at betale for den bedring, man oplever. Men er man i forvejen rask, så kan f.eks. søvnløshed, hovedpine, hjertebanken, forhøjet blodtryk være en stor pris at betale for at kunne arbejde længere og mere koncentreret. Desuden er medicinen ikke testet på raske mennesker, så vi kender ikke bivirkningerne, og slet ikke ved længere tids brug. Nogle af de bekymringer, der nævnes, er, om medikamenterne ud over fysiske bivirkninger kan medføre personlighedsændringer, og om det simpelthen er for risikabelt for raske at bruge medicin, der påvirker hjernens sindrige mekanismer. Dertil kommer, at receptpligtig medicin, som anskaffes uden recept, altså udenom lægen, f.eks. via internettet, kan være kopiprodukter, hvor indpakning, indlægssedler med mere er tro kopier af det pågældende lægemiddel, men hvor selve medicinen for eksempel ikke indeholder den dosis aktiv stof, som er i det originale medikament. Køber man piller på det sorte marked eller får man en bekendt, kan man altså ikke være sikker på, hvad der reelt er i de piller, man får. Det peger så på et andet problem ved at skaffe medikamenter udenom lægen, nemlig selvmedicinering. Det betyder, at patienten selv definerer sit behov for medicinen og selv doserer. Ofte vejledt af halvvidenskabelige brugsanvisninger, som baserer i brugermiljøer på internettet. Der er altså ikke lægekontrol med medicinbrugen. Med brugen af doping, altså af sportsfremmende midler i sportens verden, i mente, kan man spørge, om det vil hjælpe at forbyde disse medikamenter. Eller om det, i hvert fald i et folkesundhedsperspektiv, er bedre at gøre medikamenterne tilgængelige og at give regulær vidensbaseret vejledning og hjælp til brugerne. Dertil kommer så, at vi i en formodentlig ikke så fjern fremtid vil kunne få medikamenter, som er målrettet kognitiv forbedring og som er testet på raske mennesker. Mennesket har siden tidernes morgen brugt forskellige stoffer for at opnå, hvad man betragter som en positiv forbedrende effekt. Vi har søgt efter livselixier, efter ungdommens kilde. Vi har brugt forskellige elskovsmidler. Og i nyere tid har vi haft patentmedicin. Det er en slags universalmiddel, som virkede mod alt. På bagsiden af den her pakke står der, at det er mod alle piner og smerter, der kan opstå i et hjem. I Victoria-tiden og frem til begyndelsen af 1900-tallet var laudanum, det er en alkoholbaseret mixtur med opium og morfin, udbredt som beroligende middel. Og i 60'erne blev valium kendt som Mother's Little Helper,
og hjalp mange husmødre gennem dagen. Selvom vi kan have en vis bekymring for medicamenternes effekt, som her i historien om Dr. Jekyll og Mr. Hyde fra 1886, så accepterer vi i vid udstrækning, at raske mennesker bruger medicamenter. Et nyere eksempel er p-pillen. Og mange af os spiser da også kosttilskud, som angiveligt har samme effekt som nogle af de medicamenter, jeg har talt om her. Hvor mange af jer har f.eks. spist en daglig, eller spist en vitaminpille i dag, eller taget ginseng i en eller anden form? Med garanti er der mange af jer, der har taget en god, stærk kop morgenkaffe, eller tager en kop i løbet af dagen, når I lige trænger til lidt ekstra energi, eller, som man kunne se for nogle år siden, for dem af os, der kan huske den velkendte Medova-reklame med udkør klokken 3, så drik Medova. Her en lidt ældre version med underteksten. Ved de, at farmakologer direkte har påvist, i hvor høj grad tænkeevnen, regnefærdigheden og den sunde dømmekraft på få minutter skærpes gennem stærk Medova? Værsgo at drikke. Vi accepterer altså i vid udstrækning brugen af præstationsfremmende medicamenter, og målet synes at hellige midlet, som her i tegneseriernes verden, hvor heltene kæmper i det godes tjeneste. Vi har Skipper Skræk, der spiser den sunde spinat og får ekstra kræfter. Vi har Bamse, der spiser bedstemors marmelade og bliver stærk, så han kan banke bøllerne. Vi har Fedtmule, der bliver til supermule ved at spise nogle af de jordnødder, han gemmer i sin hat. Asterix får superkræfter og Miraculix mixtur. Og endelig så har vi Roger Ramjet, som er en amerikansk tegnefilm fra 1960'erne. Han har en pep-pille. Når han tager den, så får han i 20 sekunder samme styrke som 20 atombomber. Det er jo ikke så lidt. Men selvom vi i vid udstrækning accepterer raske menneskers brug af medicamenter, er det så en forbedring af mennesket? Og hvad er mennesket i grunden, hvis vi reducerer kroppen til en maskine, der kan påfyldes oktan 98 og så lige køre lidt hurtigere? Hvad gør det ved os som mennesker at bruge medicin for at leve, hvad man kunne kalde et helt almindeligt liv? Er det vores kultur, der er syg, og burde vi i grunden hakke bremsen godt og grundigt i? Eller skal vi bare springe med på vognen? Under alle omstændigheder er vi nødt til at forholde os til brugen af de her medicamenter, for de er her.